Altså en, nej, lyder den. Sådan lyder den. Så det er ikke noget surt, nej. Det er ikke noget, alt det her. Når jeres hund reagerer på det her, hold op, så er det jeres sindstilstand, at den reagerer på. Den vil altså ikke være uvenner med jer. Så derfor holder den op med at gøre det, som den er i gang med, når I siger, nej, kan du så holde op? Så er det simpelthen fordi, at det er sindstilstanden, at hunden reagerer på. Det er det verbale nej, at den skal reagere på. Altså det her, den ved jo ikke, hvad ordet nej er. Jeg kunne lige godt sige lavkage jo. Men ordet nej er jo, bruger vi, fordi at, det går jo også til vores børn og til vores menneskesprog, ikke? Så andet er det ikke. Hun er inde i et rum her i vores fyrrum, som der har hun aldrig været. Det er jo første gang, hun er her. Så hun fik jo lov lige at snuse rundt herinde, så hun ligesom er bevidst om, hvad er det, hvad er det for et rum, jeg er i. Og det tager et minut eller halvanden, og det gør det også for jeres hund, hvis I tager den hen et nyt sted, hvor den ikke ved, hvor jeg er, ikke?